sammen. I dag har vi Nora med. Jeg håber, I kan høre ham. Ej! Og i dag spiller vi sheriff mod morder. Og Nora, han er sådan... Hey, Nora! Nora, han er ret ny her på kanalen. Så, ja. Ups! Jeg lukker altså lige døren, så min mor ikke kan høre en skide. Min mor, hun er også fatsvag. Og det gør jeg kraftedeme! Og godt det er min mor ikke, hun ikke ser på min kanal. Hun er fandme. Hvad? Only at home. Nej! Ja. Prøv at høre, for det første. Vi vil ikke være kærester med nogen af jer derude. Ja, hvis der er nogle pæne, så... Nej. Så er der kraftedeme ingen, der hører. Og prøv at høre, jeg håber ikke min kæreste, hun sidder og ser på de her videoer. Hold nu din kæft. Du kan ikke finde en kæreste. Hvorfor? Hvad? Hvem? Hun havde sgu da allerede en kæreste, eller var hun... Prøv at vent, så du har... Jeg prøver! Jeg håber ikke, der er nogen, der kan se mig på mit webcam. Nej! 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 Nej, jeg tabte lige min YouTube-telefon. Hold nu kæft, mand. Jeg gider ham ikke mere. Det er Oliver, der bliver ved med at skrive. Kan I godt huske, jeg lavede den der video... Nej, den der kanal med Oliver. Ja, den er lukket ned for evigt nu. Yes! Fordi at mig og Oliver, vi er ikke venner mere. Han er en løgner, han... Ja, og det har jeg ikke fortalt til Nora, men... Det gør jeg ikke, og jeg gør det her på video, hvis jeg gør det. Hvis jeg dør en gang mere. Nej! Nej! Jeg hader det! Okay, Nora, nu bliver du lige herinde, og så lige hvor jeg laver det om. Jeg hader det her. Nej! Det kan godt være, at jeg kun beholder det her i 7 dage, fordi at det er, man kun kan Hvad? Sådan der. Og så gør jeg sådan der. Ja. Jo, hvordan fanden er det egentlig, man står til makrel? Ja. Ja. Sådan der. Nej. Nej. Nu gjorde jeg det. Nej, du kan ikke skifte om før om 7 dage. Fuck. Stop nu, Oliver, for helvede. Jeg er ikke tid lige nu, jeg filmer video med Nora. Sådan der. Fuck ham. Fuck ham. Hvis han fucking skriver igen, så begynder jeg at tude.
Prototype. Nej, Lot. Rich. Vil du vide hvorfor? Det er den jeg er allerbedst til. 2 sekunder, du skal ikke lige slå mig ihjel. Det var bare lige fordi Oliver han skrev. Nej! Hallo, og hvis det er, at jeg dør de 5 gange nu her, ikke? Så er det, jeg skal lave mit skin om til det grimmeste, jeg nogensinde har haft. Det kan jeg ikke, jeg er ingen Robux. Skal jeg så lave det om til blå mursten, eller hvad? Og nu vil ikke Magnus eller Oliver. Nu vil Noah gerne slå mig ihjel. Nej! Eller noget. Derfor hindrer jeg det lige. Fuck. Nej! Fuck, jeg håber man kan høre dig i den her video her. Fuck. Skulle det være blå mursten, eller hvad? Pis, hvorfor har jeg ikke dem mere? Please sig jeg ikke har dem inde på Classic Pants. Yes! Jeg har dem ikke inde på Classic Pants. Hvad skal jeg så gøre med mit skin? Helt fucking hvad? Grønt! Hvad? Skal det bare være limegrønt, eller hvad? Vatpind. Ej. Only at high hopes I will give on. Det kan man normalt godt. Ej, fuck, hvor bliver det her grimt. Hey! Jeg joiner dig nu. Du glæder. Jeg laver ikke. Ej. To sekunder. Hey, det siger du ikke. Hallo, ikke på video. Fordi hvis jeg bliver fucking bandet, ikke? Nej, men streaming. Nej. It's only at harder. Okay, Central. Hvad? Arsenal. Okay, skal vi spille Arsenal lige om efter det her spil her? Nej, men har du?
så må jeg ikke spille Fortnite i 7 dage, og det værste er, på mandag der får jeg giftet Battle Pass. Magnus. Hvad? Nej, ikke 2 uger. Nej, 7. 7. Nej! Og du kunne bare se på mit webcam, at jeg håbede på, at jeg havde vundet. Nå. Prøv at høre, alle sammen, der kommer ikke Fortnite-videoer ud, på grund af, at jeg spiller det på min Switch. På grund af, på min Switch. Der er der... Hvad? Jo. Ja. Men jeg kan ikke vise det, på grund af, at jeg spiller på min Switch, og den kan jeg ikke finde ud af at filme på. Hvad fanden er glitchen fjernet, eller hvad? Vatpind! Pind. Ha? Like, hvis der skal en video op i morgen, hvor det er, vi så og spiller et gyserspil. Hvad? Nej, prøv at høre, et collab, ikke? Det er med en YouTuber. Okay, nu laver jeg det om. Like på den her video, hvis det er, at vi skal lave en fælles kanal med Noah. Hvad synes du om det, Noah? Hvad? Men vi kommer bare lige til at sige, at der kommer ikke sådan en video op hver eneste dag. Nej, ikke hver eneste dag. Jo, så skal vi lave flere. Nå nej, vi får aldrig likes. Prøv at høre. Et like, hvis der vi skal lave en fælles kanal med Noah. At jeg skal sige en grænseoverskridende nu skal jeg nej konsekvenserne for det der win der, for tabet, ikke? Det er at jeg skal sige en meget grænseoverskridende hemmelighed. Det er kun hvis der er, at du vinder i den her aerial. Ja. Pis! Okay, for hver gang du slår mig ihjel, så skal jeg sige en hemmelighed, jeg har. Nu skal jeg fortælle dig en. Noah. Du lytter. For helvede. For ikke så lang tid siden, ikke? Kan du godt huske der, hvor jeg sagde, at jeg var både til drenge og til piger?
Der var jeg kærester med Oliver. Det hvad? Men det er jo gay. Nej, jeg sagde, jeg var både til drenge og piger der. Hvad? Jamen, du burde søge på det rutetur, hvis du så meget ved. Ja, men Noah. Så lige pludselig, så tænkte jeg mig om. Nej, nu skal jeg fortælle dig 4! Jeg har fortalt dig en nu. Lige pludselig. Okay, næste. Det er. Med kniv. Nej, næste det er, jeg fandt måske en anden midt i forholdet mellem mig og Oliver. Nej. Det fortæller jeg dig i tredje hemmelighed. Tredje hemmelighed. Jeg kærester med en, der hedder Olivia igen. Ej, stop, jeg kan lide hende. Ej, det var en joke. Det var fandme med en joke. Jeg er kærester med Henning. Hvad? Ved du ikke, hvem Henning er? Henning, det er en af de der pedaler på skolen. Ej. Det er en grænseoverskridende. Fuck. Jeg håber ikke, der er webcam på lige nu. På videoen. Jeg gør ikke, fordi nu viser jeg Noah en fucking grænseoverskridende video. Så skal jeg lige se, om jeg kan finde den. Jeg glæder mig. Ej, jeg glæder mig bare ikke. Hørte du det? Det falder bare sådan. Okay. Hvor fanden er du? Der var du. Din hemorrhage. Kom nu. Det kan godt være, at jeg ligner Shrek, men du skal blive, hvor du er. Hallo. Nu lad nu være. Det tror jeg godt, de kan se, hvis det er. Hvis webcamet virker. Det kan jo også være, at jeg spiste noget andet. Okay, Oliver, nu er det dig. Nej, nu er dig nu. Okay, nu skal jeg fortælle dig en hemmelighed. Jeg er ikke særlig meget til is. Det er kun Mars is, jeg kan lide. Hvad? Jo! Nå. Isbåde, de kan fandme også noget. Hvor mange hemmeligheder har jeg fortalt dig nu? Har jeg ikke kun fortalt dig 2 hemmeligheder? Mm.
der kill der. Ah, du. Ja. Hvad er det? Ja. Jeg ved ikke om Det må de gerne. min mor var for i gang. Så begyndte helt kæmpegården lige pludselig at ryste. Ej, stop! Nej! Og så råber jeg, hvad sker der? Og så siger jeg, med at lave en mere af dig. Nej. Og så spurgte jeg om mig, så brugte skjoldet, så sagde de ja. Heldigvis. Øv. Ej, mener du det? Det var jo en hemmelighed om dig. Jamen, skulle det ikke om dig? Den skulle have handlet om dig. Nu prøv lige at se, hvor jeg er. Ej, men du er gay. Ikke noget? Ej, det var ikke det, jeg sagde. Jeg sagde, du er gay. Nej, jeg... For helvede, jeg henter altså lige min blæser og underhold lige. William han er faktisk gay. Hvad? Hey, jeg kunne godt høre det. Jo, jeg kunne så. Nå. Er du klar? Kom så. Hallo! Lad nu være. Prøv at... Nå, må du hænge ud i morgen? Men Noah. Okay, men Noah. Det er fordi, at så kunne vi jo filme en ny video. Ja. Hold nu kæft. Jeg kommer til at trykke på den forkerte, okay? Op i røven, okay? Nej! Hvad vil du gerne se? Fuck. Oh, ho, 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 ho. God, yay! Nigger, yay! Yay! Nu er en af den tripod, jeg bruger allermest, altså den, jeg bruger til kamerafod. Den er Oliver kraftet med flækket. Det ved jeg ikke, han gjorde det bare. Nej! For et par... Jo! Den han flækkede, den kostede jo kraftet med næsten 1000 kroner. Nej! Okay, prøv lige at høre. Jeg ligner Fuck. Jeg har næsten ikke flere hemmeligheder. Hvad? Dem har jeg næsten heller ikke nogen af. Hvad?
Pigen i skraldespanden. Ja, der er ikke der lige i skraldespand. I en stor container. Jeg ved ikke, om jeg snakker om William. Ej, nej. Nej, det siger jeg altså ikke. Det er pinligt. Hvad? Jamen, hvor fanden vidste du det fra? Fuck. Hvad? Theo! Fuck. Nej, du siger det ikke. Nej! Okay. Du stopper. Du fucking siger det ikke. Hvad? Dengang var hun sgu da ikke en container. Hvad mener du? En container? Nej, jeg har sagt til Theo, at jeg bollede en container. Nej! Jo, hende er jeg også på. Ej, men Noah, vi skal til at slutte af, fordi at videoer kan ikke vare mere end 30 minutter. Hvor fanden er du henne? Vi skal til at slutte af. Er du klar? Vi ses alle sammen. Ja. Vi ses, hey.